alle sammen. Velkommen til en ny video her på min kanal. I dag er det simpelthen 5 ting, jeg hader. Og vi starter ud med, når der ikke er mere mælk, og jeg lige har hældt havrefras op i min skål. Pisse irriterende. Men så er der fandme heller ikke mere mælk. Men videre til nummer 2, og der har vi, når jeg skal have noget at drikke, og jeg tænder for vandhanen, at vandet det så er varmt. Kæft, jeg er tørstig. Ad for helvede, det er sgu da varmt. Uk. Og nummer 3, der har vi, når jeg skal tørre lort op fra mine kaniner. Det var mega lækkert. Og nummer 4, der har vi, hvor der skal lægge bestik eller tallerkener ned i opvaskemaskinen. Kan du ikke lige tage tallerkenerne ned i opvaskemaskinen, Emil? Ikke lige nu, jeg er i gang med at spille lidt mobil. Det skal være nu for helvede. Kan du fatte det? Ja, det skal jeg nok. Og på nummer 5, den sidste, har vi, hvor jeg skal stå op om morgenen, fordi det magter jeg nemlig ikke. Især ikke om hverdagen. Men ja, det var hvad jeg havde for i dag. Jeg håber, at lige video. Og så glem ikke at like, subscribe, kommentere og del. Og så kommer der måske en 5 ting, jeg ikke ud. Og så har jeg igen at sige farvel og have det godt.